Allesammen og velkommen til endnu en video her på min kanal, og i dag, der er det fredag. Ja, jeg har simpelthen noget japansk. Noget. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg har ikke prøvet det. Men ja, det kan godt være, at I kan få fingrene i det. Men hvis nu I er i Japan, så kan I nok godt få fat i det. Inden jeg lige åbner, så vil jeg bare lige spørge, om I vil like og subscribe til min kanal og til Carl Smart Footballs kanal. Jeg tænker, at vi skal åbne den, og så se, hvad det er. Jeg ved ikke helt, hvad det var, men det kan jeg. Og så fyldte der sådan en pose med. Den synes jeg ikke, at vi skal åbne, fordi der står Do not eat, avoid contact with water, do not tear, keep away from the child. Ikke helt. Lad os starte med den her. Det ligner sådan lidt noget popcorn. Åh, der er meget sukker i. Jeg ved, at jeg regner med det i Japan. Eftersmagen. I kender godt karamelliseret popcorn. Ja, karamelliseret popcorn. Det smager af det. Eftersmagen smager af det. Vi har endnu en. Startsmagen er lovlig. Lykkesmagen. Okay. Vi skal prøve den næste ting. Den er vist knækket, så. Ja, der ligger også en. Og. Åh, det smager rundt. Sådan en her. Jeg vil ikke prøve det her. Det vil jeg ikke. Det smager godt. Lidt af kage. Med stis. Jeg tror, den er god. Det er det. Nej. Nice. Jeg har ikke lyst. Det kan ikke blive. Man skal virkelig blive til. Det kunne jeg ikke lide. Så det der, det var ikke mig. Men det var alt for den her video. Jeg ved godt, at vi lige var ved at slutte. Men jeg er bare rigtig glad her i forløbet, fordi på søndag skal jeg hente Kat. Skal jeg hente Kasper, som kommer til at hedde Viru. Og jeg skal nok også lave en video med ham, så I får ham at se. Han kommer nok også til at være på min kanal et par gange. Så det vil I nok forvente. Hvis I vil skrive noget i kommentarfeltet, jeg glæder mig til, at Viggo kommer, så vil jeg blive rigtig, rigtig, rigtig glad. Vi ses bacon gang.